Hej, det er Filippa, og velkommen til Musicfinale. Vi skal åbne med vores på min SG. Jeg spillede den på min account i går. Jeg spillede også på min 3. account i dag, og skal spille på min 4. account også senere. Og jeg var på et tidspunkt 3-7 på ATG'en her. Og så holdt jeg en lang pause, og spillede VL'en færdig. Hele VL'en på 3. accounten. Så gik jeg tilbage, og jeg formodet faktisk og gøre comeback, så jeg gik 9-11. Det var helt væk. Så det var fint. Så det giver os det, de her rewards her, og vi skal lave kampagne. Festposen. Og når vi har gjort det, så skal jeg også lave fanforward, men det bliver i en anden video, så ja. Nå. Nu kører vi. Hun kan sælge sig her. Vi tager først FIFA Plus. Det kan være lækkert. Kom så. Okay, 84, det er standardlort. Det er lige til den SBC. Nå. Så har vi her. Trossard, please. Et eller andet højt. Trossard. Okay. David, han kan linke. Endnu en Ligue 1 spiller til vores hold. Lækkert. Og så Trossard her. Trossard, lige her. Hep. Okay, vi får Kovacic. Okay. Må ikke til at bruge ham, men Kovacic i rød. Okay. En 87, en 88 og en 84. Det er sådan, vil jeg sige. Så jeg skal ind til packsene. Vi har en Team 2 Week pack, og den ene kræver informkrav, så jeg tænker bare, at vi gemmer dem. I hvert fald de høje af dem. Jeg skal faktisk bruge 3 info, så jeg har ikke nogen i klubben. Så jeg får faktisk en walkout her. Belgien, det bliver Openda. Okay, 87 Openda. Og så ved jeg, om der ligger et discard bagved. Jeg skal faktisk kun bruge 2 informs, for den ene inform, man skal kun bruge 1 inform, og så skal bruge 1 inform i ham den anden, hvad hedder han, Benford, så ja. Skal vi se, hvor pinden der går for. Okay, så meget, 71k, det tror jeg på. Okay, 25, 5. Og så har vi de to, som vi bare lige gemmer. Lidt specielt. Nå, jeg skal se. Nu skal vi åbne 50k og 100k pack. 50k pack her, der er ikke noget i packs ud over guldkort og inform. Så ja, får faktisk en inform igen. Det er ikke en walkout. Det er guldbind. Han kan bare lige kigge selv. For nu har vi allerede 2 informs. Nej, så kan vi gemme ham, og så kan vi sælge ham den anden 86. Så det er jo gave nok. Det er 3 vis, hvor det er inform. Den er simpelthen nok. Ja, så gør vi sådan der, og så kvisser vi de der 80 vejede der. Så bruger vi guldvind, og så sætter vi den anden. Der er kun informs i packs lige nu, og guldkort. Det er nok derfor, det er sådan nemmere pack. Og så sidste pakke, 100 kort pack. One walkout. Banyan. Ej, det er ikke en walkout. Never mind, det er en 84. Canales. Masser af 84'er. Og jeg tænker, at gemme dem her i klubben der. Jeg skal bruge en del 83'er. Hold op. Min kontrol er lidt spasser. Nå, så ser vi lige, kvise lige alle de 80'er ved det her. Tænker vi, gør sådan der, og så gemmer vi, får vi det solgt, så er vi oppe på 86k. Brugerpakker, hold nu op, det er min kontrol, den er fuld spasser her. Nå, jeg tager så lige den anden kontrol her, den kan godt bruges. Hvad siger vi her? Profax. Der er lidt det, den 160 kunne pakke, den vil jeg faktisk gerne have. Ja.
Der er en 300 kofak. Der er en 25 kofak. Ja, den kan jeg ikke have. Nå. Så skal vi lige og sætte den her 85, og så skal vi lige lave den her kampagne ting. Jeg fik faktisk Darwin Nunes på trekanten. Jeg har også fået, jeg fik faktisk også på trekanten også. På trekanten, der fik jeg faktisk også Louis James, ikke Louis James, Louis James i det der ude position kort. Så ja, 2,5 skov. Så skal vi ind og lave den her, og jeg kan faktisk tjene nogle flere coins, for jeg skal ind og svælge den ind i inform. Så nu fik jeg Goodwin i Altoskopakken, så ham, hvis jeg ikke bruger ham, kan jeg så put en anden SBC. Så nu laver jeg lige hurtigt den her. Jeg skal bruge 2 4-4'er. Jeg tror også, at jeg havde en. Jeg kan ikke lave Icon-pakken, det kan jeg ikke. No. Skal vi se, om jeg har nogle 4-4'er. Det må jeg have. Kusit i rød. Det er okay. Okay, jeg har 2 4-4'er her. Den ene kan sælges, den anden kan ikke. Og så kan vi sælge ham den anden 6-4'er her. God gang til ikke for noget. Nå, 17k. Det tager. Sæt dem bare til 18. Sådan. Så den lavet. Den første SBC. Så har vi din pack. Jeg havde altså over 100k på Manahavnen. Altså købte 100, den her pack med 100 non-værs. Den gør jeg tror også bare op til at købe den her 150k pack, hvis jeg kan nå at tjene så mange coins til den tid. Jeg mangler faktisk kun 40k. Og den udløber. Den udløber. Den kommer, okay, den kommer, den udløber i morgen, så ligger den kommer i morgen. Så jeg har så lang tid til at skaffe 40k. Jeg ved ikke, om man skal købe at lave nøglekampe. Jeg har nok ikke nogen med til at lave nøglekampe. Nå, tager vi den her. En 83, vi skal bruge. 83 ved det hold. Det er fint. 83 ved det bagmand. Og så skal han inform, og så skal jeg bare sælge de andre 83, jeg har. Og jeg har så lige glemt selvfølgelig en Mbappé. Selvfølgelig ikke intens. Så har vi lige Goodwin her. Og så de andre 83, dem kan jeg ikke sælge. Jeg har lidt, så man kan måske lave lidt nøglekamp. Måske. Den burde være der lige om lidt. Ja, skal vi have endnu en 3-4. Jeg skal ikke bruge coins på det her, det skal jeg ikke. Jeg kunne bruge KC til den, men... Vi har selvfølgelig også lige en... Kan vi kan bruge ham. Ingen gang nok. Okay, så bliver vi ned. Og vi har selvfølgelig også... Nej, jeg har ikke nogen indgivet. Nå. Jeg ved ikke, Donnarumma, om vi skal have igen, sådan noget. Har vi noget, vi ikke kan bruge? Altså... Ham der, han er jo fin. Ikke? Okay. Kommer jeg nok til at bruge... En eller anden... jeg skal tjekke... En 83 er nok. Hvis jeg køber bare en 83. Det er det ikke. Ved du hvad, jeg kommer ikke til at bruge ham, sorry, men jeg indsender David, jeg har allerede, hvad hedder du, Benjetta på bænken. Ja, han er bare skidt. Jeg synes sgu, det var Kursic. Han kan ryge her. Ved du hvad? Nej, jeg gider ikke bruge coins. Vil du, han ryger?
Han beholder Kovacic. Men David han ryger simpelthen. Så kan jeg så spare. Ja. Det vil han ryge af. Det er ked af. Men jeg kan ikke bruge coin på den her. Nå. Så vi skal tjene 40k. Altså vi skal tjene 40k. Det tænker jeg ikke at gøre i den her pakke her. Nå. Men det pakker en bare pæl eller noget. Nå. Skal vi se. Nu er vi klar med de sidste to pakker. Jeg har faktisk lige en lille lort her. En lille... Eller når vi stiller en lort her, så kunne det være fedt. Det er længere en board. Ja. Hvis jeg lægger en tid. Ikke for noget. Ned med dem. Tjener 2.000. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kunne godt putte Kovacic ind. Så ja, nå. Sidste pakke. Altså ikke dublet, for så vil den ikke komme frem. Så ja, please, finder godt. Men det var ikke det var godt. Jesus! Frankrig! Lack of block clot set. Okay. Den linker jo også for det franske. Så er det faktisk godt at indsende. Han er faktisk der skilt. Så er det faktisk godt at indsende det, hvad hedder han. Så skal jeg lige sende, at jeg kan lave nøjekamp og tjene de sidste, så laver jeg en video den der pack der. Så får jeg også godt af indsendt David. Eller David, fordi selv taget for mange lige gange angriber. Så ja, det var fint, så ja. Nu ham tænker, han skal ind, og så ved jeg ikke, om han skal spille kant. Bare det kunne godt være, han lukkede, at han skulle spille kant nu. Ja, det kunne godt være, at han skulle spille kant nu, bare det tænker jeg faktisk, han skal. Og så kan han spille som Dante. Eller så kan han så lade sig spille der. Det var faktisk godt. Det kunne også have været maksimalt. Ja, okay, jeg har også tre positioner, der fejrer. Nej, han kan spille venstre ving. Nej, han kan ikke spille kant, jo. Det skal skifte funktion, og det gider ikke. Men så så kan jeg spille sådan på Dante. Dante kan ikke spille kante, ved jeg. Kante? No. Så prøv at se, hvor mange non-match jeg har, for jeg ved ikke, om jeg kan lave nøglekampe. Burde jeg kunne. Jeg burde godt kunne lave nøglekamp. Nå. Så ved jeg ikke, om jeg skal spille kant. Og så kan jeg lage og sætte lige spille her. Det var jo faktisk... Gaven. Faktisk et rigtig godt kort navn. Men så tilbage med ja, sådan der. Nå. Det var det ved den her video. Nye wins for awards. Lækkert. Hvis I kunne lide videoen, så like og subscribe. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.